Jeg har fået til opgave at tegne bakken, BS-bakken, som er 380 meter lang på en skrå, og har en vinkel på 7 grader. Og den er blevet målt på en cykelcomputer. Jeg tegner bakken GeoGebra, og her er den endelige bakke. Jeg tegner lige en ny, så du ved, hvordan jeg tegner den. Og sådan der. Tegning. Og stor. Først så zoomer jeg lige ud, for det bliver lidt mere overskueligt. 380 meter lang. Eller 380 lang. Flytter vi den lige. Sådan der. Så det jeg gør, det er at jeg tager et linjestykke til 380. Så er der 380 den her. Og den flytter jeg så op, så det ligner med en bakke. Og så tager jeg vinkel med en given størrelse, trykker her, og den skal så være 7 grader, men det skal så være med ud, så den kommer herned. Og det næste jeg så gør, det er at jeg tager en halv linje og sætter op til den her, som fortsætter ud i det uendelige, og så tager en vinkelret linje og sætter op til den her, og ned til den her, så den er vinkelret på den her. Men for at det ikke skal se dumt ud, så fjerner jeg den her, og sætter et nyt punkt ind, som er det punkt vi bruger, og fjerner de her to linjer, for det ser rigtig dumt ud. Og tager et linjestykke her og her. Men vores linjer, det hedder ikke det rigtige. Den hedder A, fordi den er modsat A. Så den oplever vi til A. Den er modsat C. Så siger vi C. Og den her, den er modsat B, så den kalder vi B. For at det skal se lidt mere overskueligt ud, så tager jeg den lige her. Sådan der. Nu vil jeg sætte målene på, så vi kan se, at det er den rigtige bakke, jeg har lavet. Og ja, det er det simpelthen. Det er skide smukt. Sådan der. Og det næste jeg så skulle, det var altså, at jeg skulle se hvad højden var. Højden, vi se her, den er 46,31. Men så siger den også, at jeg skal regne det via trigonometri. Og for at regne det ud, det var forkert, sådan der, så skal jeg tage A, nu skal se om det er rigtigt det her gør. Den vi skal finde, det er A. Så vi starter med at sætte A ind, prøver det igen, sådan der, sige A divideret med sinus i, det er forkert, i 7, fordi det er 7 grader vi skal måle med. Og det skal så være lige med det var også en forkert tegning af fundet der. Sådan der. Det skal så være lige med de her. Nej, det skal være lige med 380. 80 her. Nu skal vi se, hvad vi finder. Lige med 380. Eller i sinus. I 90 grader. Fordi at, det er også sådan der. Fordi at den er 90 grader, den vi skal regne med. Den er væk. Og når jeg regner det her ud på min, så skal vi så lave det om her. Sæt A alene. Her. Lige med 380. Vi flytter nemlig sinus i 7 her. Så løber jeg over på den her side. Vi kan faktisk også bare gøre sådan her. Tag den her, flytte over på den her side. Men så i stedet for siger vi gange. Og så siger vi her, der siger vi lige med A.
Og når man regner det her ud, så giver det, som man nu skal regne det ud på lommeregnen for at tjekke om det er 100% rigtigt. Så 380 divideret med sinus i 90. Og så siger jeg gange med sinus i 7. Og det giver, som det skal, 46,31. Og inden GeoGebra siger den 46,31. Det er jo smukt. Det næste opgaven siger, at jeg skal gøre, det er, at jeg skal regne den ud, hvad stigningen er i procent. Først, for at gøre det, laver vi her. Skal vi lodrette højde. Og lodrette højde, det er jo 46,31. Og så skal vi dividere den med den vandrette længde. Den vandrette længde, den har vi her til 377,17. 377,17. Og det skal vi så gange med 100. Og når jeg regner det ud på lommeregneren, så 46,31 divideret med 377,17. Og så ganger jeg det med 100. Og så er resultatet 12,27 grader. Og hvis man skulle mere præcis, hvis man skruer op, så er det 8 grader. Og ja, det var så det.